Den er helt vild. Og det var der ikke helt klar, tror jeg. Lige før de rammer hinanden. Den hopper du noget? Ja, det gør den. Jeg kan altså ikke se en skid, når du flyver det ud. Jamen over husdagen, så har du den, så har du vinden, som den er. Mario, sig lige hej til Lazar og familien der, ikke? Ja. Fra mig. Ja. Det er godt. Hygge. Jeg ser, hvor langsomt den kan ligge. Ja. Ja. Den er du bag. Ej, der er for meget vind til det der, ikke? Det er fordi, den kommer til det. Yeah.